Hvor var han? Det her føltes ikke bekendt. Hvad var de til? Hvad er det for en lyd? Det lyder som vores slange. Vores slange? Peter, har du pillet ved håndtagene? Havde Peter mistet Charlie? Inden han rørte ved føltes pelset. Og han kunne ikke høre hende. Men hans næse kendte den lugt af våd hund. Hun var tæt på. Hvorfor får vi aldrig nogen normalbesøgende? Nu gemte hun sig igen. Men Peter vidste godt, hvordan man fandt en stille, våd hund. Pels. Han havde indhentet Charlie. Men den lugtede ikke som en våd hund. Og den hund var for lille til at være Charlie. Den hund var en kat. Dejlig duft plus en kat. Han vidste nøjagtigt, hvor han var. Sammen med Knokke i Paschettis restaurant. Et sted med god mad passede lige med, hvor Charlie ville gå hen. Nej! Hvad har du gjort? Min pasta! Ved du hvad? Efter at have hørt råberi fuldt af et brag, ville jeg normalt frygte, det var Peter. Men han er jo til fest. Der er en sort hund hoppet forbi, forfulgt af en abe med bind for øjnene. Hvordan kan alle i byen have set dem, men jeg kan ikke finde dem? Det larmede ikke så meget her. Og her var græs. Ja, selv med bind for øjnene vidste han, at han var i parken. Og den våde hund var vist tæt på. Peter lugtede og følte og fandt noget, der føltes ligesom Charlie. Da han hørte hende gø, vidste han, at det var Charlie. Jeg har let over alt. Jeg kan ikke finde Peter og Charlie. Har du kigget der? Og så tager du kun ét sving denne gang, okay? Denne gang brugte Peter ikke bare køllen. Han brugte høresansen. Og følesansen. Og lugtesansen. Det er mig, der har lært ham alt, hvad han kan. Peter har brugt alle sine sanser på nær en for at finde pinataen. Og den sans var smagssansen.